universet blev skabt flere milliarder år siden. Og den bliver ved med at vokse hurtigere og hurtigere. Til sidst, så ender det med, at lyset ikke ville kunne ses af menneskerne på jorden, fordi at hastigheden af universets udvikling er alt for hurtig. Og ja, universet udvidede sig. Før universet blev skabt, var der ingenting. Kun en varm masse. Ja, det er screen protector. Den varme masse var der bare. Det er ikke fuldt med telefonen. Hallo, ja. Og universet bliver ved med at vokse og vokse. På et tidspunkt, så vokser det så hurtigt, at lyset ikke ville kunne skinne ned på menneskerne, og vi ville ikke kunne opfatte stjernerne ude af vores eget solsystem og galakse mere. Udvidelsen skete hurtigt, og meget hurtigt. Efter 380.000 år blev elektronerne skabt. Nemlig elektronerne. For 380.000 efter Big Bang blev skabt. For cirka 1 milliard år siden begyndte sol at skabe sig. Hydrogen og helium former sig om til stjerner og andre grundstoffer via fusion. Og ja, de der stjerner der, de lavede bare det der fusion der. Og det var altså bare godt. Og det var altså helium og hydrogen. Kort tid efter skabte sig vores solsystem. Det var hårdt. Og det var nemlig hårdt, ja. Sig det igen. Ah!